I dag? I dag. Det er arrangeret og pakket sammen, det hele, sådan at hvis du siger ja til det tilbud, som dine børn er kommet med, din søster er kommet med, Michael er kommet med, så får vi arrangeret, at du kommer afsted i behandling i dag. Hvor lang tid var den behandling så? Højst sandsynligt 4 til 6 uger. Prøv at tænke på en investering på 4-6 uger i dit liv lige nu, kan ændre resten af dit liv rent faktisk. Hvad så, hvis det ikke holder? Men det gør det måske. Det kunne det meget vel tænkes. Jeg har været ædru i 21 år nu. Og det betyder jo så, at min behandling, den har jeg i hvert fald holdt. Jeg har ikke noget tøj med, jeg har ingenting. Nej. Det er der, du har sørget for. Jamen, tøj er det. Fuck. Hvorfor ikke? Ja. Du har ikke noget mist. Hvad har du mist? Det vi ønsker allerhøjst nu, at du kunne sige ja til det, du. Vi skal nok være der. Vi er så 100% for. Det ville være fantastisk. Det er jo med lidt at springe til. Ja, Benno, det vil du godt. Jamen, så er der ikke mange skridt tilbage. Nej, det var godt. Der er det store skridt nu. Ja. Nu er det godt for ham. Jamen, for helvede, mand. Det var dejligt. Det var rigtig dejligt. Der faldt en stor sten fra vores hjerte. Tænk på vores fremtid, ikke? Ja. Jeg er sikker på, at der er en masse gode kræfter og energier inde i dig. Skal vi tage elevatoren ned? Ja, det vil være en god dag. Jeg har også lagt et par pilsner ud i bilen, fordi det kan godt være, at du trænger til en på vejen af sted. Det er det. Ja, så fordi det var godt. Ikke? Og jeg ved, at du er højst sandsynligt i chokke lige nu, og det er gået relativt hurtigt. Ja. Men jeg synes, det er så flot, og det er så sejt. Ej, hvor er lidt ud. Ja. Hold kæft, mand. Ja. Det var første skridt, i hvert fald. Det var kanon. Åh, det var dejligt. Ja. Åh, hold kæft, mand. Ja, det sprang. Hej, Bill. Ja, hej. God fornøjelse. Ja, tak. Vi ses. Jamen, det var så dejligt. Det. Vi ses, hva'? Elsker dig. Ikke? Nej. Nej. Hej, Bill. Efter dig. Ej, det havde jeg sgu ikke regnet med. Nej. Altså, man kunne godt have fået en uge til at gå på tænkestil og sige, okay, skal vi så pakke sammen til der sted, så selv sørge for de ting, man har derhjemme, og der skal ordnes og sådan noget, ikke? Ja. Jeg kan godt følge dig i det, men al min erfaring siger mig rent faktisk, at hvis først man får en uge, så når man at tænke lidt nogle andre retninger. Og så når den uge den er gået, så ligger der noget nyt at gøre, men ikke lige kommer afsted. Det er jo noget af et skridt at tage, ikke? Ja. Velkommen til Majorgården. Jo, tak. Nu skal jeg tage mig rigtig godt af dig med indenfor. Tak skal du have. Så er en far så op til, og ikke en far med skammer sig over. Det jeg har set i dag, der ryster det mig meget. Rigtig meget. Men jeg har brug for, at den bliver rask.
har jeg brug for at vælge livet for vores skyld. Så man skal nok ikke være så lige glad, som jeg har været. Startet ligesom en hest, ikke? Så skulle jeg finde mig bare hjem, ikke? Og det kan jeg så godt se nu, når jeg så det her i dag. Ja, det var nok en dårlig beslutning, jeg havde taget der. Så det giver ydermere med noget at tænke over. Det kan jeg godt love dig. Kom helt herind. Du ser også skide godt ud. Ja, jeg tror, jeg ser bedre ud, end da jeg kom. Ja, det er godt. Ja, det kan jeg sagtens skrive under på, du gør. Ja, det tror jeg også. Ingen tvivl om det. Hvad er de vitaminer? Hvad er det for vitaminer, du har fået? Er det slet ikke noget, du kommer til at savne heroppefra? Jo, jeg har begyndt at savne de mennesker, der, fordi det i starten var jeg ikke særlig interesseret. Ja. Jeg har også tænkt over, hvad jeg skal sige, når jeg skal gå. Man skal altid holde sådan en tale. Eller skal man det? Ja. Ej, hvor sjovt. Så er jeg nødt til at sige, at jeg er egentlig blevet ret glad for det. Eller synes, det var... Tror du, det er nogen, du kan snakke med bagefter? Ja, det er det. Okay. Ja, der er nogen af dem. Så. Men er du ikke også stolt over dig selv, at du er gået det hele igennem? Nå, jo, jamen, jo, altså, du gennemført, hvis man kan sige det sådan. Det er jo gennemført. Eller det, det er bliver det jo. Ja, så det skal du sgu da være stolt af. Det er vi, der er stolt af. Det er vi da. Det er godt. Skal vi gå ind og få noget at drikke? Jo, skal I have noget kaffe?